Øvelse 1 af de 6 øvelser er jo selvfølgelig lige så vigtig som de 5 andre. Og øvelse 1 handler i bund og grund om at sidde ved siden af os, altså mens jeg står op, og så skal hunden sidde ved siden af os med ro på og egentlig lære at tage kontakt og kigge op til os. Det vil sige, så vi ikke har en hund, der laver den her, når vi har snor på. Det jeg gør, det er, at jeg rejser mig egentlig op, og hele historikken går på, at det er, at vores hund skal lære at sidde ved siden af os med ro på. Fordi hvis ikke vores hund gider at sidde ved siden af os og lave ingenting, hvorfor i en i hule og så et bandeord skulle den så gå ved siden af os, når vi begynder at gå?